Dette er Saim Ahmeds modul 3 mundtlig opgave i syre og base. Og til at starte med, der vil jeg gerne forklare forskellen på en stærk og på en svag syre. Øh, den måde man definerer en stærk syre på, er at stærke syre og også baser, de omdannes fuldstændigt i vand, altså de reagerer fuldstændigt med vand. Det vil sige, at reaktionen den går 100% til højre. Og definitionen på en svag syre er, at svage syre, men også baser, de vil også kunne reagere delvis med vand, og her vil der så indstille sig en ligevægt. Og nu vil jeg gerne forklare begrebet korresponderende syre-basepar. Og der vil jeg også gerne bruge den nedstående figur, den her figur, til forklaringen. Jeg vil gerne starte med HCl. Og det der er med korresponderende syre-basepar, det er, at de har en hydron til forskel. For eksempel, som jeg nævnte før, HCl, der kan vi se, at hvis vi kigger på basen, der mangler der et H. Det vil sige, der har det en hydron til forskel. Og hvis vi kigger på den nedenunder H2SO4, så kan vi så se, at den basen, den hedder HSO4-. Det vil sige, den mangler så en hydron, og det er den forskel, der er mellem syre og basen, altså det korresponderende syre-basepar. Jeg vil først starte med at definere, hvad en amfolyt er. En amfolyt, det er noget som kan virke som en syre, men også som en base. Og vand, det er altid en amfolyt, lige meget hvad. Derudover så findes der også vores fosfater, som også er amfolytter, og i dette tilfælde nævner jeg nogle amfolytter, og det er HSO4. Altså den kan så både virke som en base, men også som en syre. Og så har vi så H2PO4, her kommer der en fosfat ind, som jeg nævnte lige før, og så har vi HCO3-, H2PO4- og HPO4-. Og derudover er der også HPO4-, altså den indgår altså både som en syre, men også som en base. Så vil jeg gerne forklare lidt om den her graf her, hvor vi kan se en gul kurve og en rød kurve. Den gule kurve er for etansyre, og den røde kurve er for saltsyre. Og så er der et spørgsmål, som lyder, hvilken værdi man kan aflæse på pH-skalaen ved halvekvivalenspunktet for eddikesyren. Og der er en regel, som siger, at når man har titreret en syre halvvejs til et ekvivalenspunkt, så er pH lige med pKs for syren. Det vil sige, at det vi kan aflæse på vores halvekvivalenspunkt, det er pH for etansyre. Nu vil jeg gerne svare på, hvorfor etansyres omslagspunkt har en højere pH-værdi end saltsyres. Det man skal kigge på er, at hvis vi går på side 312 i kemi B-bogen, der er der en tabel over syre og baser, deres KS-værdi og deres PKS-værdi, altså deres KB, altså for baser, KB-værdi og PKB-værdi. Det der er ved PKS-værdien, det er, at jo lavere PKS-værdien er, jo stærkere er syren. Og hvis vi for eksempel tager HNO3, der kan vi se, at den har en PKS-værdi på minus 1,35, det vil sige, at den er relativt stærk. Og for eksempel også HCl, den har en PKS-værdi på minus 7, så det vil sige, at den er også stærk. Og så vil jeg gerne svare på, hvorfor etansyres omslagspunkt har en højere pH-værdi end saltsyres. Altså, det der er med det er, at en saltsyre, som er HCl, den har en relativt lav pH-værdi. Det vil sige, at dens ekvivalenspunkt vil være lavere nede, altså dens pH-værdi, den vil være lavere nede end etansyren, som ikke er så stærk en syre. Så derfor vil dens omslagspunkt, den vil så ligge højere oppe end saltsyres.